Hvis det er sådan, at du går og tænker, jeg har det lidt anderledes, men jeg ved ikke, om det er stress, så vil jeg lige fortælle dig, hvad for nogle tegn du skal være opmærksom på. Nogle af de fysiske symptomer, det er blandt andet hjertebanken, åndenød, rysten og være tør i munden mere end du er ellers. Du kan mærke, at du begynder at svede mere eller på en anden måde, og at du sådan kan være spændt op i kroppen. Og så er et meget kendt tegn også på stress, det er jo at have rigtig svært ved at falde i søvn. Psykiske symptomer, du skal være opmærksom på, det er, om du har flere katastrofetanker, bekymringstanker, end du plejer at have. Om du pludselig bliver ramt af nogle panikfølelser, angstfølelser, som du ikke er vant til at have. Og så kan du også lægge mærke til, om du har svært ved at koncentrere dig, om du har svært ved at holde fokus. Noget du også kan prøve at lægge mærke til ved dig selv, er faktisk dit tempo generelt. Nogle mennesker har det naturligt et højt tempo, men hvis du ikke er en person, der er sådan normal, så prøv at lægge mærke til, hvor hurtigt du bevæger dig. Når vi er stresset, så vil vores krop også have tendens til at flytte sig hurtigere fra A til B. Stress er komplekst, men det hænger også sådan sammen, at hvis du ikke tager dig selv alvorligt, hvis du ikke lytter til dine symptomer, så vil kroppen sørge for at banke dig helt derned, hvor det tager endnu længere tid at komme tilbage igen. Alle kan blive ramt af stress. Det er en overbelastning i dit system, i din hjerne, og det er noget, der rammer dig, fordi der er højere krav end det, som du ligesom kan leve op til i den situation, du er i. Og det kan der være uendelige 1000 milliarder årsager til, og det er de årsager, du skal ind og finde ud af, hvordan kan jeg ændre noget. Så når vi bliver gode til at arbejde med, hvad det er, der gør os stresset, så bliver vi også klogere på os selv, og så kan vi hjælpe os selv tilbage. Jeg håber, at du fik noget ud af den her video. Tak fordi, at du så med.